og velkommen til. I dag skal vi bage æbleskiver. Jeg starter med at komme 240 gram hvedemel op i min skål, efterfulgt af en halv teske natron og 1 spiseske sukker. Herefter kommer jeg det, der svarer til cirka en kvart teske salt op i skålen, efterfulgt af 4 dl kernemælk. Jeg havde lige glemt at ryste min kernemælk her. Det er lidt bedre for at få den rigtige kernemælkskonsistens. Efterfølgende tager jeg 3 æg her og slår ud i skålen. Når jeg har gjort det, så tager jeg min elpisker her, og så pisker jeg dejen sammen, til den får sådan en dejlig glat og ensartet konsistens. Det skal egentlig minde lidt om pandekagedej, bare noget tykkere, når den er færdig. Og man pisker jo bare indtil man synes, den har den rette konsistens. Når jeg skal bage æbleskiverne, så starter jeg med at komme noget smør op i min æbleskivepande, efterfulgt af noget dej. Så skruer jeg lige lidt ned for temperaturen på min komfur, så jeg er sikker på, at jeg ikke brænder æbleskiverne på. Så får de egentlig bare lov til at passe sig selv på komfuret lidt, indtil de er ved at være klar til at vende. Når jeg så synes, de er ved at have en god farve på den anden side, det kan man lige sådan stikke i, og så prøve at se, om man kan vende den. Hvis den så har en lidt solid, så kan man godt vende dem om, se om man synes, farven er, som den skal være. Så får de bare lov til at stå og hygge sig lidt på den anden side. Når jeg så har den afbagning, jeg gerne vil have på, så synes de har fået sådan en rigtig lækker, flot farve. Så begynder jeg så småt at tage dem af panden her. Jeg plejer at lægge mine æbleskiver over i et ildfast fad, så kan man eventuelt komme dem i ovnen, hvis man synes det. Så er de i hvert fald varme. Man kan også bare lade dem stå ved siden af komfuret. Det har jeg gjort i den her video. Og ja, så bager man egentlig bare æbleskiverne indtil der ikke er mere dej. Og som I kan se, så går det noget nemmere med at vende dem, lige få dem givet sådan en flot farve. Når man så er ved at være færdig med det sidste dej her, så smider man dem jo bare over i det ildfaste fad, og så er der egentlig æbleskiver en masse. Velbekomme.